Det nemmeste er at bruge en papegøjetang. Så du se, min vandlås, den ser lidt anderledes ud end din. Men det gælder bare om, du kan se, den drejer uafhængigt af den her. Så drejer om først, og bare sæt den på siden sådan, så den vender. Ikke sådan som din vender, men hvor du vender den på siden. Og så skruer du den lige fast med hænderne, indtil den ikke kan længere. Og se, den kan stadig dreje. Så tager du papegøjetangen, og skal lige stille kameraet. Så lige på, og så holder du bare lige imod her. Så holder du lige imod den her, så den ikke drejer med. Og så spænder du bare lige. Den skal ikke voldspændes, den skal bare lige spændes sådan at. Sådan. Og så mærker du bare lige, om den stadig lige kan køre rundt og noget. Og hvis den kan det, så skal den lige have lidt mere. Sådan. Og så kan du ellers bare tænde for vandet. Og du kan se, om den er spændt ordentligt ved at, når du tænder for vandet, så burde der ikke komme noget vand ud nogen steder. Hernede eller heroppe. Og håber du kan bruge videoen.